Velkommen til. Flere af jer har efterspurgt, om jeg godt kunne prøve at lave en exotic våben only. Så i dag der skal vi simpelthen se, om jeg kan vinde et game kun ved at bruge exotic våben. Jeg må gerne bruge andre items, såsom nades, men mine våben, de skal altså være exotic. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere og stå klokken til. Det vil jeg blive utrolig glad for. Husk at bruge kode GOLDENJAY i itemshoppen. Hvis der er et exotic våben, vi helt sikkert skal have, så er det altså de her dualies, der kan spawne herop. Det kan også være heroppe bagved, men nu håber vi lige, at de er heroppe. Og jeg har den fejl, hvor der står, at jeg har 0 guld. Den må meget gerne gå væk, så jeg har 10.000 guld. Altså, han går rundt herop, men jeg kan ikke købe den, fordi jeg har ikke noget guld. Nu kom guldet. Dualies. Bum, bum, bum. Ja, tak. Godt så. Så har vi de her dualies her. Og nu så jeg ikke, om der er nogen, der lander hernede, men jeg tænker, at vi går ned og looter dernede. Og så når vi har looter der, så kan vi gå hen til Dirty og se, om der skulle være en... Åh, jeg kan huske, hvad den der... ja, pistol-dems. Den der, når man skyder, så marker en folk. Den skal man have set, om Dirty har. Der var et big shield. Og vi bare med det samme. Åh, nej. Det der, det betyder, der er nogen her. Åh! Oh. Ja! Yeah! Nej, den er altså vildt, jeg dur lige ser. Altså, shotgun. Der er en device'en. Og shotgun, det er et af de mest vigtige våben i Fortnite at have. Og den eneste shotgun, som der er som exotic våben, det er altså The Drop. Og The Drop, den er altså ikke sådan super god at bruge som ens eneste shotgun. Fordi når man skyder med den, så skyder man så op. Men mindre man crouser, så tror jeg ikke, man gør det. Men ja, de her dual især, de kan altså et eller andet. Så jeg fik lige fisket lidt, så nu har vi altså 4 floppers og den her shieldfisk. Og plus nogle minis. Men vi har kun et exotic våben og de her dual. Men nu skal vi se, om pistolen den nede ved Dirty, den stadig er der, og den ikke er blevet købt. Og hvis den er der, så køber vi også den. Der har i hvert fald været nogen, så det kan godt være, vi kommer ud i en fight. De fighter derinde, kan jeg høre. Hvad mindre det var dem, der lige er blevet færdige nu. Fordi jeg kunne høre en SMG, og der står nede i killfeedet, at der var en død med SMG. Åh, kom to. Ja! Nej, mander. Åh, det er altså vigtigt at have dualies, hvis man skal lave den her exotic only challenge. Det kan jeg godt sige. Men jeg synes ikke, jeg kan se nogen NPC, der går rundt. Eller er det bare mig? Eller så skal jeg finde, hvor ham den anden døde, fordi det kan jo være, at han havde købt den der Shadow Tracker, tror jeg, den. Men jeg aner ikke, hvor de fighter den. Okay, det var her. Hårdt og bare en guldskar. Men nej, jeg kan ikke tage den. Har de virkelig så skudt hende der, den PC, der går rundt? Nå. Så kan vi ikke få den exotic. Næste exotic, hvor vi kan købe det, er ved den der. Og der kan vi altså købe det dop. Det kunne være, at lige skulle poppe nogle minis og noget shield. Please, dummy, gå rundt derinde. What? Han går rundt helt derop. Han er på en lille vandretur, må man da sige. Og så skal der bare ikke være en, der har købt din shotgun. Den vil jeg meget gerne have. Nej, out of stock, så er der en, der har købt den. Ej. Så er spørgsmålet, om der er flere exotic våben, jeg kan nå at hente. Fordi zonen den er nemlig ved at lukke ind. Og der kommer nogle nye exotic våben, og dem kan man få her ved Craggy. Der er et, to derinde, kan der være. Eller en, og så kan der også spawne en deroppe. Det er Burst Quad Launcher, hedder den ene. Den skyder to missiler afsted på én gang. Og så den anden, det er ligesom Bandage Bazooka, så er det bare med Chalk Splashes. Og de er altså forholdsvis nye, så det kan være, vi finder dem, som har købt dem. Vi er rigtig mange, der køber dem i øjeblikket. Men indtil da, der må vi altså nøjes med de her dualies. Der er stadig en, der spectator. Er det ham fra den der, hvor jeg startede med at lande, eller er det ham herovre fra Dirty A? Der er i hvert fald en af de to, der stadig spectator med. Og jeg mener også, at vi kan tage en bounty herinde fra Tomatmanden. Eliminate player. Yep. Og napoleon, den kan vi ikke bruge. Vores bounty er hernede. Ah, vi venter lige lidt. Der ligger noget blot derovre. Hvad er det? Hej, en SMG. Når man ser blå item, så tænker man lidt. Kunne det være et exotic våben? Men det er det som regel ikke. Men det kunne være. Så vi tjekker alligevel. Der er selv en lever action shotgun. Og hvad kan du? Og der kommer sådan en timer på, står der. Har man 60 minutter? Har man en time til at klare den, eller hvad? Det forstår jeg ikke helt. Men jeg håber altså lidt, at vi finder dem, der har den der Burst Quad Launcher og Chalk Splash. Så det er altså derfor, at løber sådan herop i den her del af zonen, fordi det kan jo være, at de stadig løber rundt herop. Og der er faktisk en derop, så det... Altså, hvis vi er heldige, så er det ham, der har dem. Og nu må vi se, han har sikkert en shotgun. Det plejer alle at have. Og det har vi altså ikke. Han har tænkt sig at sætte sig her. Han healede mig. Hej. Ja, yeah, let's go. Åh, han har faktisk et exotic våben. Ved du hvad, den harper vi? Ja, ja, ja. Det var faktisk meget fedt. Jeg havde ikke regnet med, at han havde den der sniper her. Boom sniper som hans exotic. Men der kan man bare se. Og nu har vi altså et til exotic våben.
Så nu er det to stykker, vi har en sniper, så er det lidt lang afstand. Og det er den der, ja, der skyder med klingers. Og så har vi altså også dualist, det er bare til close range, så når nogen er helt tæt på os, så kan vi bruge den. Og der er altså kun fem andre tilbage. Det går overraskende godt uden shotgun, vil jeg så sige. Og I skal bare endelig blive ved med at komme med forslag til challenge, jeg kan lave i kommentarfeltet. Det er mega fedt at se. Og jeg ramte. Og det er den der exotic, jeg snakkede om, den her hund. Kom nu. Nej, hun fik mig. Nej, der vandt shotgun altså over min dualies. Jeg kan vide, hvad hun tænker, når hun ser med loot. Men ja, vi hopper ind i endnu et game, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg ved ikke, hvorfor der altid skal være den der med, at der står, man har 0 guld, når man lige kommer ind i kampen. Men forhåbentlig når vi får guldet igen, inden vi skal købe den. Og han går selvfølgelig ikke rundt op. Nå. Og kan jeg flyve videre her? Altså, jeg kan prøve at lande i laden dernede, og så håbe på, at jeg kan købe Shadow Tracker. Så den her gang er det altså uden dual lease. Bum, bum, bum. Den køber vi lige. Fordi vi må kun bruge exotic våben, og sådan er det. Nu skal bare nå at farme nogle mats, og så skal vi få noget healing, sådan, så vi kan fight den anden, som også lander op. Kan vi ikke lige tage en bounty? Sådan der. What? De fighter? Så er der flere her. Der døde vores bounty, så de er lige derinde. Og han når hele nu, så vi kan godt lige nå at tage den her chest, der her. Minis, minis, minis. Ja tak. Og vi hørte, der var en shotgun. Så nu er der altså shotgun mod min USP. Åh, marked. Åh, død. Og vi kan altså ikke tage de der våben. Og ja, jeg tænker bare, vi skal videre med det samme, for nu skal vi altså se, om dummyen er herover med en, ja, the dub shotgun, for det var han ikke i forrige game. Kan jeg køre den der? Det kan jeg godt. Ser ikke ud til, at der er en dummy den her gang. Så det vil sige, ikke nogen the dub shotgun. Eller jo, med mindre det inde i zonen oppe i pladsen, så kan vi måske køre helt vejen derop. Ah, der er det ikke. Vi kan stadig prøve at se, om vi kan nå det. Så nu skal vi altså bare fuld fart derop til. Og ja, vi skal skynde os, så vi kan ikke gå ud og tage nogen fights overhovedet. Ellers så dør han bare til stormen deroppe. Så nu er der én vej, og det er altså hen til det checkpoint. Low fuel. Ej. Jeg tror, det bliver svært at nå, men ja, vi prøver. Og jeg har ikke tid til at gå ud og tanke om. Jeg må håbe, at der er nok brændstof til, at vi kan nå hele vejen derover. Så må vi tage den her lastbil, hvis vi kan det. Han nærmer sig til, at jeg skal snart stå i zonen nu. Eller i stormen. Low fuel. Altså, der er ingen, der tanker deres biler fuldt op. Hvad sker der lige for det? Dom, jeg kommer nu. Han er der. Ikke dø i zonen. Stormen. The dub. Mange tak. Oj, vi kunne nå det. Shockwaves. Dem tager vi med i hvert fald. Så skal lige se, hvis jeg croucher. Okay, så flyver jeg ikke lige så langt tilbage. Man får lige sådan en lille ryg, men man flyver ikke tilbage. Så det skal altså lige huske, at jeg skal fight nogen, hvilket jeg nok skal komme til at glemme. Så nu er det altså The Dub, vi bruger, og Shadow Tracker. To våben, som vi ikke havde i forrige game. Så må vi se, om det kommer til at gå bedre. Så er der altså fight. Oh, jeg ramte. Nej, jeg mistede al min skud af... jeg crackede hende. Det er fedt, at jeg kan se, hvor lige præcis hun er nu. Men The Dub og Shadow Tracker som det eneste. Det gør det altså svært. Crackede igen. Hun flygter. 29 hvid. Ja, jeg husker crouch. Og den der kan vi ikke tage, den dropper vi. Sådan der. Let's go. Hun løb tør for minis. Og det kunne jeg godt fornemme, fordi ellers ville hun ikke flygte. Men det er virkelig svært med de her to, som det eneste, man kan bruge. Der er en chest her. Minis. Nades. Og nades, det kan jeg godt bruge, selvom det gør damage og skader, må jeg så gerne bruge nades. Det er i orden. Det er kun min våben, der skal være exotic. Jeg vidste, der lå minis herovre. Der er godt nok kun én, så vi popper den bare. Det er altid en meget god idé. Hvis man ikke kan finde nogen minis, så led efter, hvor der har været en fight, eller hvor der har været bygget henne. Og så se, om der skulle være minis, fordi det er der rimelig tit. Jeg kan bare sådan penge dem fra mega langt væk. Og der er flere minis der. Ramt. Nu kan vi også se, hvor du løber henne. Det står på ingenting, det der. Skal jeg bruge min nades på det der? Der er en, der sidder dernede, så er der en på toppen. Så hvis jeg kaster min nades sådan lige derved, så tror jeg, det kunne være meget godt. Så hvis vi står her, og så kigger vi sådan her op, og så kaster vi bare vores nades. 100 på en. Så falder det ned. Ramt.
Hooter Nates der. Dem hapser vi lige. Og vi ned på, der er 5 tilbage i alt. Så er der stadig sådan en god chat tilbage. Og der er en, der sidder deroppe på kanten af det der Colosseum der, og han vil altså bare gerne have et win. Han er altså ikke ude for at lave sjov eller lave nogen challenges, som vi er. Der er en anden sandklump. En anden sandklump var lige foran mig. Og når der så er en tilbage, og vi bare er ude i en bødelfight eller et eller andet, så kan jeg altså bare bødle så meget jeg vil, fordi jeg skal ikke tænke på fall damage, når jeg har det der exotic der drop. Fordi hvis det skulle blive skudt ned, så kan jeg altså bare lige tage shotgunen frem, og så bare lige skyde en gang, og lige redde mig selv. Og det er altså rart. Men jeg har så også kun den og en shadow tracker til at dræbe den sidste med, og Nate, men det er kun 2 stykker. Så der er 2, der fighter vest, og så er der en, der løber rundt inde i kolosseum, kunne jeg høre før. Og jeg vil gerne derop. Det kan være, kan Nate dem nemlig. Så vi gør sådan der. 55. Det er fint. Det står på ingenting, og der er en helt deroppe. Nej, han faldt ned nu. Men det er kun de 2, der tilbage. Åh, slidt. Og den ene var sindssygt slidt. Det var ham der Travis Scott, der lige var der. Og den anden, ham gjorde jeg hvid. Eller skadet for hvid. Så det kunne godt være, hvad gamet vinder. Yeah! Yeah, yeah, yeah! Det var ikke godt for mig, der kunne være ham der tilbage. Nej. What? Men det vinder altså kun ved at bruge exotic våben. Og I kan se, at Chuck Splash kanonen, den er lige deroppe til højre. Så hvis I har 10.000 guld, og ikke lige ved, hvad I skal bruge det på, så vil jeg virkelig anbefale, at I går ind og prøver den her challenge her, fordi den er svær. Det er den ene ting. Og den er altså også sjov at prøve. Hvis I kunne lide videoen, så husk at give den et like. Held og lykke, når I skal ind og prøve den her challenge her. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.